Goddag og velkommen til Gode FIFA Tricks. I dag skal det handle om global opvarmning, og hvor vi vil vise et par små tricks om, hvordan du nedsætter dit CO2-udslip og sparer på energien. Til at starte med, så kigger vi på sådan en radiator her. Som jeg kan se her, så er den helt op på 5, og det behøver den slet ikke. Du kan sagtens skrue den helt ned på 2, og hvis du så stadig synes, du fryser, så kan du tage en tyk trøje på og spare på både penge, på energi og nedsætte dit CO2-udslip. Gode fif og tricks. Vi redder verden. Ja, her kommer endnu et godt trick til, hvordan du kan nedsætte dit energiforbrug og CO2-udslip. Så du kan se her, så er den her lader tilsluttet computeren. Hvis I tager computeren med og lader laderen blive, så når I tager laderen ud af computeren, så skal I også huske at tage den ud af stikkontakten. Fordi hvis den sidder i stikkontakten og ikke er tilsluttet computeren, så bruger den stadigvæk masser af strøm. Det var endnu et godt fif og gode fif og tricks. Vi redder verden. I stedet for at tage din bil, så tag din cykel. Det er meget bedre både for dig, du får motion, du sparer penge, og du nedsætter dit CO2-udslip. Det var endnu et godt fif for gode fif og tricks. Vi redder verden. Nu. Her er endnu et godt fif. Lige inden du er ved at gå ud af døren, så sluk lyset. For på den måde sparer du mere energi og nedsætter dit CO2-udslip. Det var endnu et godt fif for gode fif og tricks. Vi redder verden. Her kommer endnu et godt tricks. Når du sidder til tv og ikke gider se mere, så når du slukker for det, så når du trykker der, og står i på standby og bruger stadigvæk meget strøm, så kan du godt lige gå om bagpå og trække stikket ud. Så bruger den ingen strøm længere. Sådan. Det var endnu et godt råd for gode fif og tricks. Vi redder verden. Jo, navnet er Tom, og hvad laver jeg her? Panten på mit alu siger jeg meget mere værd. For selvom Tom er tom, skal han bruges igen. Men jeg kan kun smelte det som hvis